Hei og velkommen til deg som ser på. Mitt navn er Kristine Oddvin Andersen og jeg jobber i Flux. Og Flux vi jobber da med bokutgivelser og dialogarbeid for å inspirere til nye tenkemåter. Vi har fokus på områder som psykologi og psykisk helse, filosofi, økologi, vitenskap og selvfølgelig da dialog. Så i dag har vi med oss forfatter Jens André Herbner, som skal få lov å fortelle oss litt om sin nyeste bok, Slik skaper vi en bærekraftig verden, fra demokrati til økokrati. Og denne boka den utkom på dansk i 2022, og på hele 564 sider, fant jeg ut. Og vi har da lagd en norsk versjon av denne boka, som er oversatt, som er da litt komprimert, litt kortere, men fortsatt spekket med masse informasjon og praktiske tips i forhold til den tematikken da, som vi skal snakke så vidt litt om her i dag. Så velkommen til deg, Jens André. Tusind tak. Vil du starte showet med å bare si litt om deg selv og din bakgrunn, før vi begynner å prate om boka? Ja, altså meget kort, så er jeg uddannet religionshistoriker og semitisk filolog, det vil sige, at jeg læser sådan nogle gamle sprog fra den nære orient, fra Mellemøsten. Og jeg har arbejdet på universitetet, både på Det Kongelige Bibliotek, Københavns Universitet og Syddansk Universitet her i Danmark. Jeg har skrevet en hel del år for Politiken, Danmarks største avis, om religion og klima og natur. Og jeg er forfatter, og jeg er foredragsholder. Det var kort og konsist, det liker vi, det er bra. Men til boka. Vi skal holde litt kort i dag, så vi kjører rett på, og da lurer jeg først og fremst på hvorfor du har skrevet denne boka, og hva som er visionen bak. Vil du si? Grunden til at jeg har skrevet bogen, det er, at vi har en global klimakrise og en global biodiversitetskrise, som i stigende grad truer de basale eksistensbetingelser her på jorden. Og min bog er et bud på en køreplan eller en drejebog til, hvordan vi kan løse de her to planetære kriser. Og min vision er, at vi skal skabe, for at løse de her kriser, så skal vi skabe det, som jeg kalder for et økokrati. En ny samfundsmodel, som super kort er kendetegnet af, at vi for det første, så skal vi afsætte halvdelen af jordens landareal og havareal til vild natur. Og for det andet, så skal vi transformere og formindske den plads og det samfund, som vi mennesker selv bor på. Man kan også rent slagordsagtigt opstille det på den måde, at for det første, vi skal have langt mere vild natur. Vores samfund skal fylde mindre, end de gør i dag. Altså menneskenes samfund skal fylde mindre, end de gør i dag. Og de samfund, vi har, de skal transformeres. Vi skal have en grøn transformation af vores samfund. Vi skal have en grøn transformation af vores verdenssyn, menneskesyn og af vores etik. Målet, det er, at vi både får det, som jeg nogle gange kalder for, vi skal både have økologisk og social retfærdighed, det vil sige, at vi skal ikke bare have større samfundsmæssig lighed mellem mennesker, vi skal også have større samfundsmæssig lighed mellem mennesker og andre livsformer. For jeg tenker jo at noen kan kanskje stusse litt på den titlen som da fra demokrati til økokrati, og jeg vil tro at veldig mange her i vår del av verden er nok så enige om at demokrati er en ganske ordentlig styreform i forhold til det vi tenker på som alternativ da. Altså økokrati, det er sammensat af to græske ord. For det første øko, som betyder sådan noget som hjem, familie. Og så har vi det andet græske ord, det er kratos, som betyder styre og herredømme. Frit oversat så handler økokrati om, at vi skal have et samfund, hvor ikke blot mennesker skal spille en central rolle, som det gør i vores demokratier, men hvor også andre livsformer skal spille en central rolle. Og spørgsmålet er naturligvis, at vores nuværende liberale demokratier ikke gode nok, og det er de der så sandelig på mange områder, men de har også nogle svagheder. Det, som vi normalt opfatter som vores demokratis største fordel, det er jo, at det har et meget, meget centralt fokus på mennesker. Mennesker har medindflydelse, mennesker har
stemmeret, og mennesker har menneskerettigheder. Det er alt sammen rigtig, rigtig gode ting, og de skal selvfølgelig fortsætte. Men bagsiden, kan man sige, af det her, det er, at vi nogle gange glemmer resten af verden. Vi glemmer andre arter, vi glemmer vores klima. Vi tager det som en selvfølge, at alt fungerer rigtig godt med vores klima. Vi tager det som en selvfølge, at uanset hvad vi gør ved verden, jamen så skal det nok fortsætte. Og sådan er det jo ikke. Vi har haft et meget, meget menneskecentreret samfund, og det har altså haft nogle mørke bagsider, som jeg kan sige, det der skal kendetegne det her økokrati, det er, mennesker skal fortsat spille en meget, meget væsentlig rolle. Vores indflydelse, vores medbestemmelse, vores rettigheder, men de andre arter, de skal også have en langt mere fremtrædende plads, hvor vores demokratier, hvor mennesket er det eneste art, der befinder sig på en piedestal, så skal vi også have de andre arter op på den piedestal, så de dels får langt, langt bedre plads at leve på. Det er afgørende med langt bedre plads til andre arter, men også at vi giver dem rettigheder, naturens rettigheder, at vi generelt sikrer dem en langt bedre beskyttelse. Det er den ene side af det her økokrati. Den anden side, det er, at menneskenes stilling, den vil jeg gerne have styrket. Fordi det her samfund, som vi har i dag, det er jo faktisk heller ikke på sigt særlig godt for mennesker. Vi risikerer jo at ødelægge den verden, vi befinder os i. Så jeg vil gerne have selvfølgelig, at menneskenes stilling også skal styrkes. Og dels ønsker jeg at slå jer til lyd for med min nye bog, at vi skal have større lighed mellem mennesker internt. Altså vi har en meget, meget stor økonomisk ulighed i verden i dag, for eksempel mellem det globale nord og det globale syd. Vi skal også meget gerne have styrket ligheden mellem mennesker og andre arter. Det er også meget centralt, men også mellem mennesker og fremtidens generationer. Så målet er dels at styrke menneskens stilling, men dels også at styrke de andre arter. Det er det, som mit økokrati meget kort handler om. Og det her skriver du om, fordi du mener rett og slett at det her er helt nødvendig for at redde verden, rett og slett. Kan man sige det sådan? Ja, altså det er helt afgørende. Altså der er jo mange forskere, der advarer om risikoen for, at hvis vi ikke ændrer den nuværende kurs med meget, meget høje udledninger af drivhusgasser og med rovdrift på naturen, jamen så risikerer vi jo faktisk ikke bare at forværre vores livsbetingelser, men i sidste ende også at gøre større og større dele af jorden ubeboelige. Så der er mange, mange ting og meget, meget store ting på spil i dag. Der skal gøres noget. Det afgørende er selvfølgelig, hvad præcist der skal gøres. Jeg tror, at måske, hvis man ser på de dominerende planer for grøn omstilling, for eksempel i Danmark, men også mange andre steder, så har de ofte et klart hovedfokus på klimakrisen, og de har også et meget klart fokus på menneskenes status og behov. Det har jeg også, men hvis der er noget, der kendetegner min bog, så er det, at den har også fokus på biodiversitetskrisen og de andre arters behov. Så man kan sige, at min bog, den er på mange måder et opgør, hvis man sammenligner med de dominerende planer og de fleste bøger om grøn omstilling, sådan et opgør med den her antropocentrisme, den her meget, meget menneskecentrerede verden, som vi har, og så slår den altså til lyd for det, som jeg kalder for økocentrisme, og det er en langt mere naturcentreret verden. Og det, der kendetegner den, det er, at hvor vi i dag mener primært, at det udelukkende er mennesker, der har værdi i sig selv, og andre arter kun har værdi i det omfang, at de kan tjene os mennesker, så ifølge økocentrisme, så har så at sige alle arter værdi i sig selv, og de har også en selvstændig eksistensberettigelse, uafhængigt af, om de tjener os eller ej. Og det er en meget, meget væsentlig forskel, når vi skal indrette et samfund. Og så får vi en tilbage til det spørgsmål, du stiller. Hvad skal vi konkret gøre for at ændre verden, for at bremse de her planetære kriser? Og der har jeg dels fokus på, hvad de politiske magthavere
og store organisationer kan gøre, og dels også, hvad manden og kvinden på gaden kan gøre. Hvis man ser på de politiske magthavere, så har de jo den helt store magt, de har de store håndtag at skrue på, og der anbefaler jeg, at for det første, at vi skal have afsat enorme store områder, sammenhængende områder til vild natur. Meget mere plads til vild natur er simpelthen en afgørende forudsætning for, at vi kan bremse den globale biodiversitetskrise. Det foreslår jeg også, at vi skal have afskaffet for det andet den industrielle dyreproduktion, og vi skal spise langt mere plantebaseret mad. Vi skal afskaffe den industrielle dyreproduktion, fordi den på mange måder repræsenterer en systematisk forhindring af, at grise og køer og høns og kyllinger og mink, de kan udfolde deres naturlige adfærdsmønstre, og det er højst kritisabelt. Vi skal også have den afskaffet, fordi den har en enorm klima- og miljøbelastning på verden. Hvis vi reducerer antallet af dyr, og hvis vi laver produktionen af dyr om, så vil det have store miljømæssige fordele. Vi skal spise langt mere plantebaseret kost. Det er jo så stadigvæk det andet punkt, fordi det vil være en stor fordel i forhold til miljøet. For det tredje, så foreslår jeg, at vi skal indføre en verdenserklæring om rettigheder til naturen, og at de skal indføres for eksempel i Norges og Danmarks grundlov og vores almindelige lovgivning som en ekstra beskyttelse af naturen. For det fjerde så foreslår jeg, at vi skal udskifte vores fossile brændsler, olie, kul og gas, med vind- og solkraft og med atomenergi. Det er meget vigtigt, at vi får stoppet al udledning af drivhusgasser, og at vi får noget, som samlet set belaster jorden meget mindre. For det femte, så skal vi have stoppet de riges overforbrug. Det er især den rige vestlige verden, som har hovedansvaret for, at vi har en global klimakrise og biodiversitetskrise, så vi må gribe i egen barm, og det er først og fremmest os selv, som skal ændre og nedskalere vores forbrug. Og vi skal generelt have reduceret det gode liv, eller vi skal have redefineret det gode liv. Vi skal have nogle andre værdier. Og så er det også meget vigtigt, at vi generelt ændrer vores økonomi fra en vækstøkonomi til en cirkulær ligevækstøkonomi. For det sjette, så foreslår jeg, at vi af frivillighedens veje skal have reduceret den globale verdensbefolkning fra 8 milliarder til 3 milliarder mennesker, og det skal ske 100% via anerkendte og metoder som for eksempel familieplanlægning, styrket ligestilling mellem mænd og kvinder, styrkelse af menneskerettigheder, moderne skoler og uddannelse til alle, fri abort og gratis prævention, altså ingen tvang overhovedet. Det sidste punkt, som jeg slår til lyd for, det er, at vi skal udbrede økocentriske verdenssyn og menneskesyn og værdier. Vi skal simpelthen væk fra, at vi mennesker altid skal være i centrum. Vi skal give plads og behandle andre livsformer og økosystemer langt bedre. Og de her tanker slår jeg også til lyd for, at de skal udbredes i vores skoler, i vores ungdomsuddannelser og i vores medier. Ellers så tror jeg ikke, at vi får dem udbredt tilstrækkeligt. Altså min bog indeholder dels 7 overordnede centrale indsatsområder, som især selvfølgelig er interessant for regeringer og organisationer, men den indeholder også rigtig mange forskellige konkrete løsningsforslag, som manden på gaden og kvinden på gaden de kan gribe til. Så det er ikke bare en køreplan eller en drejebog til de store samfundsforandringer, det er også et konkret værktøj til, hvordan stort set alle de kan gribe tingene an, hvis man også i sit daglige liv skal ændre så meget man nogle gange kan gøre. Det som jeg liker godt ved boka da, er jo at
at du veldig sånn, det ikke enten eller, men det gjerne begge deler. En del av debatten går jo på at det opp til oss enkeltindivider? Noen mener jo at ja, det opp til oss, mens andre sier at nei, men det her får ikke vi gjort noe med. Det her jo opp til dem som styrer, og opp til myndigheter og staten, som må nødt til å gjøre de grepene som virkelig monner, da. Så da blir det en veldig sånn polarisert debatt som ofte blir sånn svart eller hvitt, føler jeg. Så det men det veldig sånn, det trenger ikke å være enten eller, det kan være både og. At vi må selv ta et ansvar, men også stille krav og anerkjenne at styresmakter også har et ansvar. Det ulike ting vi kan gjøre. Vi kan ikke som enkeltindivid gjøre det som styresmakter kan. Som du sier, de drar i de store spaker og så videre. Men styresmakten kan jo heller ikke bestemme, eller de kan ikke gjøre det som vi som enkeltpersoner kan gjøre. Ja, altså for mig det netop ikke et enten eller, men det et både og. Altså de politiske magthavere, de beslutninger, de tager, de er selvfølgelig utrolig vigtige, fordi de har mulighed for at ændre de store strukturer i samfundet. Og det er meget vigtigt. For eksempel så det svært at droppe privatbilen, hvis der ikke er nogen tog, hvis der ikke er nogen busser. Det er svært at købe plantebaseret mad, hvis det er meget, meget dyrt. Hvis det nu bliver gjort billigt, hvis vi får masser af cykelstier, vi får masser af busser osv., så er det meget nemmere. Men det er ikke kun et spørgsmål, som du også påpeger, det er ikke kun et spørgsmål om de her store politiske beslutninger for oven. Vi mennesker kan også gøre hver især en hel del ting, og det mener jeg, det har vi pligt til at gøre, i hvert fald så længe at politikere gør alt for lidt. Det synes jeg faktisk, de gør. De handler for lidt, og de handler for langsomt. Så indtil videre er det næsten mest op til os, men helt grundlæggende, så er det et spørgsmål om et både og. Politiske magthavere skal gøre en masse, og vi selv skal gøre en masse. Det er helt essentielt at påpege, og det giver min bog også masser af anvisninger, altså begge dele. Har du lyst at dele litt også om din egen personlige reise her? Du skriver jo litt om det i boka, at du på ingen måte perfekt selv, og du har også hatt din transformasjon, hvor du sakte men sikkert har gjort endringer og grep i din hverdag og i din livsstil. Da. Vil du si litt om det? Jeg kommer selv fra en gård i Jylland i Danmark. En gård med en stor gris- eller svineproduktion. Og der var det for mig en selvfølge, at dyrene de var underlagt menneskene, og dyrene skulle tjene menneskene. Og jeg spiste kød, og jeg drak masser af mælk hver eneste dag. Jeg kender alt til det, som i dag er et stort og voksende problem. Altså et enormt landbrug, som er meget, meget miljøbelastende. Jeg kommer selv derfra. De første mange år af mit liv, der tænkte jeg heller ikke på at ændre verden i en grøn og bærekraftig retning. Jeg var beskæftiget med helt andre ting og uddannet religionshistoriker. Men i 2012, så læste jeg en rapport fra Verdensbanken, som simpelthen advarede om, at vi risikerer at ødelægge den verden, som vi bor i. Og det fyldte mig med ret stor chok og rædsel. Og året efter i 2013, der fik jeg en datter, og jeg blev simpelthen så bekymret for hende, at et par år efter, så begyndte jeg at ændre kurs for alvor, også både mit arbejdsliv og mit privatliv. Men det har samtidig også været en gradvis proces, fordi jeg har haft svært ved personligt at skære ned på kød og mælk og animalske fødevarer, og jeg spiser stadigvæk og drikker stadigvæk lidt af det. Så for mig har det været en meget gradvis proces. Det har også været en gradvis proces med at blive opmærksom på de andre arter. Altså det, som jeg i min bog fremlægger som en indlysende selvfølge, at selvfølgelig den her jord, det er ikke kun for én art, det er også for alle mulige andre arter. Det er ikke noget, jeg er født med. Det er noget, der har været en lang læringsproces. Så som jeg skriver i den her bog, så er den her bog ikke skrevet af en helgen til andre helgener. Men selvom det er svært, og selvom fordi der er mange ting, som vi simpelthen er opdraget med, og den samfundsmodel, vi er vokset op i, den er meget centreret omkring os mennesker og vores enorme voksne behov, i hvert fald her i den vestlige verden, så er det ikke ensbetydende med, at vi ikke kan lave en masse forandringer. Men vi har jo ofte mulighed for at få noget vejledning i, hvordan det skal gøres. Og det er min bog et bidrag til.
Men det har i høj grad også været et bidrag til, hvordan jeg kunne ændre mit eget liv. Og det er en gradvis proces. Så nu har du sluttet at klippe af plenen din? nej, det har jeg faktisk ikke, fordi den bliver ikke klippet ret meget, men jeg bor til leje, og jeg er forpligtet til at slå græs. Okay. Så det er jeg nødt til. Men den bliver ikke slået ret meget, men jeg er nødt til at gøre det. Et godt eksempel på, at vi befinder os i en verden, hvor vi ikke har fuldstændig mulighed for at bestemme selv. Mm. Mye av det her kan jo virke, sant? Det virker skremmende, det virker litt sånn fjernt, og man tenker at å nei, jeg kommer ikke til å klare å gjøre X eller Y. Vi er jo ikke alltid like glad i forandring, vi mennesker. Vi vil jo gjerne fortsette sånn som vi alltid har gjort. Hvis du skal komme liksom, med noen motiverende ord, jeg tenker også i forhold til sånn som barna våre, der jeg ser jo at nå får de jo veldig på barne-TV, altså det er veldig mye program om klima og om miljø og om sant, plukke søppel, altså de får jo inn det her på en helt annen måte enn når vi var små. Men det også snakkes jo også en del om klimaangst for eksempel, eller angst for at ja, rett og slett ting skal gå ad undas da, kanskje spesielt hos barn og unge. Har du gjort opp noen tanker om det i forhold til hvordan vi formidler det til barna, eller noe? Du har selv barn, og hvordan har du navigert rundt det der som forælder da? Altså jeg kan godt forstå, at der er mange, både voksne og børn, der er klimaangste. Og det vil jeg ikke lægge skjul på. Det er berettiget at være klimaangst. Hvis vi fortsætter den nuværende kurs, så kan vi ifølge 10.000 vis af forskere risikere at gøre større og større dele af jorden ubeboelige. Det er fuldstændig berettiget, og man skal sige sandheden. Men man skal selvfølgelig også handle på det. Og det bedste, man kan gøre, efter min bedste overbevisning, det er at handle og gøre noget. Fordi det nytter ikke noget, at vi fjerner eller prøver at fjerne klimaangsten, hvis vi ikke samtidig fjerner årsagen til klimaangsten. Så vi skal frem for alt og først og fremmest have fokus på de her årsager. Og der er jo rigtigt nok, der er mange, når de siger, at når vi skal lave en grøn omstilling, så har de meget fokus på alt det, de frygter at miste. Tænk, må vi nu ikke længere køre rundt i en stor bil? Kan vi nu ikke længere tage på ferie til Spanien osv.? Jeg vil sige til folk, at hvis vi ikke laver den her grønne transformation, den her grønne omstilling, så risikerer de at miste noget af det allervigtigste, vi overhovedet har. Altså en leveværdig og i sidste ende en beboelig planet. Så jeg synes, man skal prøve at vende det om og have fokus på alle de mange utrolig væsentlige ting, vi får, hvis vi laver den her grønne omstilling. At vi for eksempel kan sikre, at vores børn og børnebørn kan leve og overleve og trives på den her planet. Det er da en kæmpe stor gave, at vi kan sikre, at andre arter, at de også kan overleve og trives i jordens utrolige mangfoldighed her på kloden, at vi får, mange steder er det jo forsvundet, at vi får store og gamle og fantastiske krogede vilde træer tilbage, at vi igen kan få ren luft, ren jord og nok rent vand. Det er da en kæmpe gave, at vi kan sige farvel til alt det her masseforbrug, som faktisk ifølge forskningen, ifølge lykkeforskning, slet ikke gør os lykkelige, men som tværtimod ødelægger vores klode. Altså, vi får noget langt, langt mere værdifuldt, end det vi eventuelt måtte miste, når vi laver en grøn omstilling. Og det synes jeg er utroligt væsentligt at have det i fokus. Det er en gave, det er ikke det modsatte, og det er til gengæld en afgørende gave at give til verden og give til vores børn. Vi skal redefinere luksus. Vi skal redefinere lykke. Hvis vi redefinerer luksus, så er, som det blev skrevet til en klimademonstration her i Danmark, at en barnehånd er luksus. En skovmor er luksus. Et kys er luksus. Der er masser. En vild natur er luksus. Der er masser af de der ting, hvor vi finder dyb og ægte glæde, som blandt andet også Flux sætter masser af fokus på. Og det skal vi have i fokus, men der skal man gøre en indsats selv, men samfundet skal også gøre det. Det er rigtig centralt, synes jeg, at man
bliver langt mere opmærksom, som jeg allerede har sagt, på en potentielt revolutionerende lykkeforskning i dag. Det her enorme forbrug bliver vi ikke lykkelige af. Det er nogle andre ting, vi bliver lykkelige af. For eksempel have en rigtig god familie, kærlighed og et arbejde, som man virkelig går op i osv. Der er nogle helt andre ting. Man skal prøve at sætte sig ind i lykkeforskning. Det synes jeg er helt essentielt, fordi den fortæller noget helt andet end de her meget, meget vækstfikserede politikere, det her meget vækstfikserede erhvervsliv. Så jeg tenker sånne ting som jeg har tenkt på som mamma, da, det her med bursdager for eksempel. I klasser, du har klasser med kanskje 30 barn, 20-30 barn, og alle skal ha med en liten gave med mest sannsynlig masseprodusert plastræl fra andre siden av kloden. Billig, og det går i stykker fort, og man sitter med bare en sånn overflod av masse ting. Og det skjer jo heldigvis da at veldig mange foreldre rundt omkring på skolen har jo bestemt seg da for å heller gå sammen og for eksempel kjøpe en gave, mens barna får lov å for eksempel lage et kort. Det tenker jeg er en sånn veldig konkret ting som også skaper en mulighet for å prate med barna omkring det her. For barna vil jo gjerne gi, ikke sant? De vil jo gjerne ha en gave, men det gir en mulighet til å ta den samtalen om hvorfor man velger å gjøre det sånn da. Det er også en diskussion, vi har her i Danmark, og jeg bor her selv med min kone og min datter. Vi bor ved en stor sø og en skov, og hun går i skole, vores lille datter, sådan 1,7 kilometer fra hvor vi bor. Og vi har også tænkt på, at i stedet for alle de her gaver, så skulle vi måske til at arrangere nogle ture ud i naturen i stedet for. Ikke nødvendigvis kun til fødselsdag, men måske en gang om måneden, og så høre, om der kunne være stemning for det. Det kan godt være til at starte med, hvad det er for noget, og det er der noget mærkeligt noget, det plejer vi ikke at gøre. Men lige så langsomt bliver opmærksom på den verden, som vi ikke hele tiden bliver mødt med. Altså enorm masse mennesker, enorm forbrug gennem smartphones, gennem fjernsyn, gennem de sociale medier. Det fylder alt for meget. Jeg synes, det er utrolig vigtigt, at vi får lagt alle de der ting så meget til side som overhovedet muligt, og så går ud i verden, går ud i vild natur, og så prøver at opleve den. Men det kræver selvfølgelig også noget vejledning og noget viden, og der har vi forældre jo et kæmpe medansvar, sammen med skoler, sammen med medier, sammen med politikere, for at ændre det her et sted. Men man kan ikke bare sætte sig ned og vente, det må andre gøre. Så til enhver tid man må selv gøre til enhver tid, hvad man kan gøre. Og Gandhi, han sagde det jo meget fint, vær den forandring, som du ønsker. Jeg læste her for nylig, at amerikanske skolebørn, de kan genkende over 1000 forskellige logoer fra firmaer, men de kan ikke genkende 10 arter fra der, hvor de vokser op. Og det er meget, meget skræmmende, at der er den enorme forskel for den her kunstige, masseproducerede reklameverden, og så til den vilde. Vi er ligesom om, vi har vendt fuldstændig vores grundlag og vores baggrund ryggen, og det skal ændres. Det er derfor også, jeg slår så lyd for, at vi skal have et paradigmeskifte, et systemskifte i vores grundlæggende prioriteter, vores grundlæggende samfundsstrukturer. Det er ikke nok, at vi bare udskifter fossile brændsler, olie, kul og gas med sol og vind. Vi skal simpelthen have nogle andre strukturer også ændret, for at vi kommer på ret kurs. Og så er det vel også en forutsetning at for å få et ønske om å ta vare på natur, så må man ha kjennskap og nærhet til natur. For hvis du får vokse opp i naturen og få satt pris på å bade i rent hav, eller gå i vill natur i skogen, se på insekter og sommerfugler, og du blir glad i det, du får en relasjon til det, en tilknytning til det, så vil jo også det veldig automatisk i langt større grad da bidra til at man ønsker å ta gode valg, at det kommer fra hjertet, at man gjør en endring. Og bare en liten ting der også, jeg husker Katie Bowman,
biomekaniker Katie Bowman, som vi også har utgitt oversatt bok av her på Flux. Hun lister opp i en av sine bøker en oversikt over hvilke ord som har gått ut av dictionaries eller ordbøker, og hvem som har kommet inn. Og hvis man ser på det, så ser man at det reflekterer jo helt tydelig hvilken vei på en måte verden har gått. Naturord og ja, ting som er relatert til naturlig liv og ja, biomangfold skulle jeg si, det går ut, og så kommer det masse ord inn som har med teknologi for eksempel å gjøre, eller menneskeskapte ting. Så det er klart, det er jo med på å prime barna våre på hva er viktig, hva består verden av. Ja. Det er litt skremmende, men interessant da. Denne boka, hvem tenker du at den er myntet på? Hvem har du skrevet den for? Altså den vedrører jo de grundlæggende eksistensbetingelser her på jorden. Så i princippet er den jo egentlig skrevet til alle. Både til stater og til organisationer, politikere og til manden og kvinden på gaden. Både fagpersoner og privatpersoner. Den er fagligt funderet fra A til Z, men den er samtidig skrevet på en måde, så den forhåbentlig kan læses af alle, i alle fald de fleste. Det har været meget vigtigt for mig at formidle nogle gange de her lidt mere komplekse problematikker på en måde, som er let at forstå. Jeg har skrevet i danske aviser gennem mange år, så jeg er også vant til at formulere ting på en måde, så de kan forstås og forhåbentlig også blive nogenlunde interessante for mange mennesker. Så den bog, den er både meget fagligt funderet, men den er samtidig, det er i hvert fald målet, letlæst og overskuelig. Og helt til slutt da, hva er det du ønsker at leseren skal sitte igjen med etter å ha lest boka? Hva er liksom det viktigste man skal kjenne på og tenke og gjøre? Altså det allervigtigste, det er, at den her bog, den giver indsigt i, hvad skal der egentlig til for at løse den globale klimakrise og den globale biodiversitetskrise? Hvad er nødvendigt for at sikre, at ikke blot mennesker, men også jordens andre arter, de kan overleves og have mulighed for at, de kan overleve og have mulighed for at trives. Altså min bog, den giver kendskab til, det er ikke ligegyldigt, hvad vi gør. Det er meget, meget vigtigt, at vi gør det rigtigt, og at vi gør nok, når vi skal ud og ændre vores samfund. Og der giver min bog et bud. Samtidig giver den altså en masse konkrete værktøjer og nogle overordnede indsatsområder. Så både på et mere overordnet niveau, men også mere praktisk niveau, så får man god viden og en hel del råd til, hvordan vi løser de her planetære kriser. Det håber jeg, at læseren får med, når vedkommende har læst den her bog. Så hvis du ønsker å lese mer om Jens André, så kan du gjøre det på hans nettsida, som er herbener.dk. Og mer om denne boka vil du da finne på flux.no, og også på dansk på oekokrati.dk. Så tusen takk for at du tok deg tid til å ta en prat, Jens André. Selv takk til Flux. Tusen takk. Takk, og takk til deg som så på.